Så tager vi lige jeres radio og GPS og alt det der, ikke også? Så I kan ikke skrive til nogen? Ja, det ved jeg godt. Godt så. Men de skal også lige have blindfold på. Nå ja, det kan man godt det. Ja. Kan du se noget nu her? Kan du se noget nu? Hvor er jeg henne? Nej, det er kun nogle gange, det virker. Yes. Nå, okay. Wow. Jamen, så kan vi lige, altså... Gør vi lige sådan her en gang også. Ej, $250? Sådan! Hvor jeg tager med. Der var sgu ikke noget at komme efter. Nå, pis. Hvor meget plads har vi i bilen egentlig? Nå, dreng. Hvorfor er det i går røver de små skyldige? Hvorfor penge? Jeg vil sgu ikke spørge. Så laver man da diamanter eller sådan noget, der man røver der ikke. De er jo skyldige. Hvad synes du, vi skal gøre ved dem? Jamen, skal vi ikke bare slå halv skade, og så kun tage en af dem, tænker jeg lidt? Og så strippe den anden? Så man ikke har nogen på. Du har ikke bidt det øreflip. For man kan jo sige, altså... Ja, men jeg vil gerne se ham tisse, mand. Jeg synes, de skal gå på runde. Jeg vil have den først. Ja, okay. Jamen, du tager bare en af dem så. Hvem du gerne lige vil have. Så kan du gøre det inde i rummet herinde. Ja, det er sådan set dig, der bestemmer her. Nej, jeg synes, vi skal køre ned i midten af Lakeside og gøre det, så jeg ligesom sender et signal til alle. Jamen, det er altså... Altså, hvem af dem vil du helst have? Hvem dufter bedst? Hvem ser bedst ud? Jeg synes, ja, det er sådan lidt... Man kan sgu ikke rigtig se ham her, synes jeg. Han har jo sat med alt muligt over hovedet også. Ja, ja. Jeg kan ikke tage det af. Hvem er jeg bestemmer? Men altså, jeg tænker, vil du gerne have en skaldet en? Nu ved jeg også godt selv, du er skaldet, ikke, mand? Jamen altså, prøv her. Det er jo lige nyfødt, jo, så det er jo der, de er bedst. Det. Det er glatte som barn i numser. Ja. Så ja. Så kan jeg jo lige fylde. Hvem er jeg ryggen en bestemmer? gang, og så kan jeg Hvem er skifte alfa han? Jeg har ikke nogen rigtig nogen, vi kørte bare. Ja, Det er der må jo der være en, der er frisk lidt ung mere køb. mand end den anden. Okay, jeg købte, ja, det var nok mig, fordi jeg betalte for bøden, vi fik. Så du er manden, og det er Det er nok din, mig. Ja, det er nok din mig. dame. Det er nok. Altså, Søren kan bare gå hjem, så kan vi tage dem begge 2.000. Nej, men jeg tænker, selvfølgelig skal vi have alfa-handen i gruppen, og så ham her, han må bare slippes ned, det er han jo vant til, hvis han er vant til at være under de andre. Så skal vi jo også have lidt medfølelse med i det her, ikke? Følelse, det Det er kommer lige jeg først, når jeg har den ene. Så hvis nu vi tager ham her, med ud i bilen en gang, og lige tager ham med hen til vores... Godt, nu skal du høre her. Nu får du lige, nu fjerner jeg lige det, du har for armene der. Og så smider du lige alt, hvad du har. En gun, så er det hele. Luk lige døren en gang der. Jeg har smidt min night vision. Du nej, det behøver du ikke, det skulle lige meget. Du smider også lidt i jakkesæt. Det var ja, nej. Godt. Så går du også bare stille og roligt ud. Og så løber du over broen, og så løber du bare alt, hvad du kan. Hvorfor har han night vision på? Hey, smid din night vision der. Nej, det er fint nok, det er fint nok. Bare, så løber du over broen, og så løber du bare alt, hvad du kan den vej. Løb for Og det skal lige siges, vi tager ikke nogen af dine ting, så dem kan du komme og hente tilbage, når vi synes, du er langt nok væk. Yes, løb for helvede. Hvis du er heldig, så overlever du. Nå, er den anden inde i bilen? Den anden er klar til transport. Godt. Og du bare til at blive raped. Goddag her. Nej. Er det ikke hyggeligt? Lad os køre, dreng. Der er fuld bil her. Der er fuld bil den her. Det synes jeg så... Altså nu skal vi sgu ud og slet, ikke? Jeg giver sgu noget. Er det broen? Jeg tror det. Er det ikke det? Jeg er med. Jeg er frisk. Så vil du have... Ja, selvfølgelig. Det er jo ikke mig, der... Eller... Ja, Toxic, jeg synes Toxic er... Ja, Toxic må også godt. Jeg skal bare se det. Oj. Der er politiet. Hvorfor er de efter os? Fuck er det? Det er vi sgu kede af, det er vi sgu ikke regnet med det her. Jeg er sgu regnet med at gav en øl
Jeg er ret med at gerne øl på film og det hele. Ja, det var lidt sygt, det der. Ja, der fanden, hvordan vidste de det? Nej, de må have skrevet til politiet. Det er mærkeligt, fordi de ved, de er. Og... Hvad fuck sker der for de der? De mener det jo. De vil gerne det her. Jamen, det er bare synd, de ikke får noget at ramme, jo. De kan ikke ramme en skid. Vi kører bare op på broen, og så laver vi vel bare taktik deroppe, plukker dem og kører videre. Herre, er du klar på at hjælpe os en gang? Så skal vi nok lade dig gå. Så får du også en lille findeløn. Jeg har en Beretta, så skal jeg I har lige en lige held på jer. Jeg er i hvert fald klar på at hjælpe. Okay, varmt. Vi skal lige lidt længere, han kører. Ja, nu skal vi ikke lægge her, så vi bliver skudt. Vi kører. Lav bil! Lav bil! Lav bil! Lav bil! Lav bil! Lav bil! Er du dum, der var mange, mand? Hvad sker der? Nej. Hold kæft, de var mange. Eller hvor mange var de lige? Hvad havde gjort med egentlig? Jamen. Så går du baglæns så lige ind i min skyde mig om der. Ja, den var sgu godt. Men hallo, jeg skød ham der 2 gange inde i bilen, men han døde ikke. Og de er også helikopter og alt muligt. Er der flere? What? Og toxic, ja. Wow, man. Vidste de var her? Ja, jeg tror fucking de er Nej, det giver ingen mening. Der er en af jer, der har failet billedet der. Fuck det. Det var mig. Men hallo, hvor mange kom de lige? Dit første follow. Det er fedt. Det er faktisk fedt. Hallo, kan du hvor vi betjent? Nej, var det Stream Snipe? Var det Stream Snipe, Kjell? Prøv at se, hvor mange de er. Det er helt vildt. De må vel ikke genopleves, når vi har fået så mange kugler. Det tror jeg sgu godt, de må. Ved du hvad jeg godt kan lide? Ja, jeg brugte en mand til at skrive den første politik i trådovnbås, og ingen af det. Ja, det bliver igen med. Jeg har ikke engang råd til nyt label. Men hvordan vidste de, at vi kom? Det forstår jeg ikke. Nu så var alle der nok. Bare lige se, der stødes. Jeg kan ikke bevæge mig.